er 60 sygeplejestuderendes start på deres uddannelse, og de har dag 1 her på i-fabrikken, hvor de i løbet af 2 døgn skal finde på gode løsninger til de problemer, hjerneskadede patienter kan have. Det vigtige ved det her projekt, det er jo netop, at man får sygeplejersker til at arbejde sammen med ingeniører. På den måde så bliver ingeniøren stimuleret af nogle nye udfordringer, og sygeplejersker de møder nogle ingeniørstuderende, som de kommer med til at pege på nogle nye hjælpemidler på sigt, som kan bruges i plejesektoren, som sygeplejersker kan behov for, eller få mulighed for at bruge på længere sigt. Very busy and very fantastic ideas all around here. Vi tegner. Vi skal til at tegne logo. Vi har lavet et produkt. Det har været en rigtig sjov, fordi at, der kommer mange idéer op. Jeg har været med som dommer nu for første gang, og er meget positivt overrasket over de fantastiske resultater, de er kommet frem til. Spændende, alle de innovative kræfter, der er i den her nye sygepleje. Vi har fundet Handy her som vinder, og ideen var, at Handy her de har fundet en rigtig smart løsning, en rigtig innovativ løsning faktisk til en alvorligt problem. Og det synes jeg er rigtig gode tanker at have med sig i alle sundhedsuddannelserne.